I dag skal jeg vise jer min motor, og det vil vi have. Ja, så vi starter med en lille bitte simpel motor, som jeg har her. Så har jeg to stærkere motorer. Det her. Så har vi en signalfanger. Det går lige her. Og den sidste ting, batterikasser og en fjernbetjening. Så det vi vil starte med, det er at bygge en lille model af en kran. Så sætter man den ind i her. Så kan den komme på den her. Så kommer den her på den her. Så det tænder den. Og så kan man fjernstyre den med fjernbetjening. Så det var det første ting. Den anden ting er, at man kan bygge en lille model af en bil. Her er den. Så kan man putte signalfangeren på fjernbetjeningen. Det kan man lige putte her. Den sidder godt fast. Og så den sidder fast på en lille motor her. Og grunden til, at jeg tager den her motor, det er, at så kan den sidde fast på den der, hvis man sætter en klods her. Og så sætter man den på ind i de her huller her, der ligger noget under klodsen. Ja. Så den skal rulle lige herover. Det drejer den lidt her. Sådan. Så kan man fjernstyre den. Så drejer lidt på den her. Og herovre. Okay, der gik den lidt amok. Men så kan du dreje den her. Ja, så det var lidt af det. Så det vil jeg gøre lidt til sidst, at så sætter jeg lige helt op igen, så I kan se det. Her der er 2 batterikasser. Og der er signalfanger. Og der er en stærk motor. 2 stærke motorer. Simpel motor. Og en fjernbetjening. Og jeg har lidt mere af det her, så har jeg en til af dem her. Og så har jeg en kontakt. Så ja, det var det. Hej.